I weekenden bliver gågaderne i Fredericia helt elektriske. Her bliver over 30 el- og hybridbiler nemlig udstillet. Vi går efter at finde den miljørigtige løsning på transport. Det vil vi gerne have endnu mere ud i byen og området af Danmark. Det betyder altså, at hele Danmarksgade her, hele vejen ned ad Vendersgade i gågadedelen, der udstiller vi biler fra de lokale bilforhandlere, nyvognsforhandlere. Så vi får det simpelthen alle de nye modelprogrammer, der er omkring elbiler og hybridbiler på banen. Og så får vi faktisk også en helt speciel bil. Det er en 108 år gammel hybridbil, og det er det jo ikke engang, det er en elbil, som kan køre næsten lige så langt på literen eller på en ladning, som man gør i dag. Ideen har der også været undervejs et stykke tid. Vi har gået og haft nogle idéer om, at det kunne være sjovt at lave noget, som skabte noget sammenhold, skabte noget liv i gaden, eller gaderne. Og nu har der været corona, der har været lukket ned for stort set al aktivitet. Så synes vi, det kunne være rigtig fedt at fornemme, at vi har bestilt godt vejr selvfølgelig, den der liv og den der spruden, der måtte være. Og det er heller ingen hemmelighed, at vi er en bank, som også lever og låner penge ud. Og folk er rigtig gode til at spare deres penge op nu om dagen. Dem vil vi gerne have, at de skal gå ud og bruge nogle af, så forhandlerne bliver glade, og vi måske også kan låne lidt penge ud en gang imellem. 8 lokale bilforhandlere er med i udstillingen. Og de var rigtig begejstrede. Det var faktisk en idé, vi ville have løbet af staben med i september måned sidste år. Og grunden til, at vi ikke kunne, det var, at 3 dage før vi skulle, vi havde alt planlagt, hvor de skulle stå, hvad der skulle ske af markedsføring, annoncer og alt. Så måtte Mette Frederiksen lige lukke Danmark ned igen, og så var vi også nødt til at sige almindelig god pli og orden og respekt for sundhedsmyndighederne. Så måtte vi også annullere. Men alle var klar igen, og det er jo så også det, det bærer præg af. Der er faktisk kommet endnu flere til. Så måske har det været en fordel, at programmet er blevet måske 25-30% større. Fordi der kommer bare rigtig, rigtig mange nye biler på programmet hele tiden. Bilerne kan opleves lørdag fra 10 til 14. Så man kan bare tage lillemor eller lillefar med, og man kan tage børnene med. Vi giver en flaske vand herinde, så man har lidt at gå rundt med. Og så er det bare at gå og nyde det, og mærke og se og føle. Lytte og støj er der nok ikke så meget af, for der er ikke mange af de biler, der siger så meget, men der er i hvert fald masser af gode oplevelser af hen. Og Christian Jungmark regner også med selv at skulle opleve de mange el- og hybridbiler. Det håber jeg. Jeg tænker, at jeg lige løber en hurtig runde, når vi starter om morgenen, der, så må jeg se, hvad der er nogen, der skal kigge endnu mere på løbet af dagen.